Hvad er det bedste ved sne? Det må vi så finde ud af. Hvad synes I, der er sjovest ved sneen? Lave snemand. Snemand. Kan I sige andre ting? Kælke. At man kan lege. Ja, men snehuler og sådan. Kan I sige nogle andre ting? Nej. Ja, man kan bygge snemænd, og så kan man putte ting ind i den og alt muligt. Jeg har taget det i hovedet på hinanden. Snemand. Jeg laver ikke noget. Cool. Jeg triller med borgerne, og så smider sand ned i ryggen på dem. Sand? Ja! Sne? Så sne. Lave snemand. Kan I sige andre ting? Kælke. Ved I, hvad sneen det er lavet ud af? Vand. Vand. Ja. Is. Ja. Ja. Den er lavet af vand og is. Vand og is, ja. Ja, vand. Ja, det er faktisk rigtigt. Ved I så, hvor sneen den kommer fra? Himlen. Den kommer Fra himlen. Himlen. fra himlen. Ja. Fra Nordpolen. Den kommer fra himlen, ligesom. Ja. Så skal I svare mig på det endelige spørgsmål. Hvor mange gange har I så været ude at kælke? Vi har været ude at kælke. Jeg har været ude 13 gange, tror jeg, der er sådan noget. Ja. 5-10 gange eller sådan noget. Er det her en quiz, eller hvad? Hvor mange gange har I så været ude at kælke i dag? Ja, jeg har været ude 1 gang. Jeg har været 1 gang. 3-4 gange. Hvor mange er du? 30. 30? Kun 1 gang, så. Andre. Så siger vi tak for i dag.